hallo derinde, så kan I godt vågne op. Vi skal tilbage til arbejdet. Men Nikolaj, hvorfor kan vi ikke bare binde nogle andre dumme børn op og bage kære ind i mørket? Fordi at jeg er selveste Nikolaj Stockholm, en stor kunstner. Og jeg gentager aldrig nogensinde mig selv. Danmark vil have nyt, nyt, nyt. Og så skal jeg aldrig smage på klamme børnekære igen. Ja, så derfor så har jeg fundet på et par nye koncepter, som vi skal prøve af nu. Godt, hør så efter derinde. Vinderen er den, der først får lavet 9 rodbehandlinger, og der er altså ikke tid til bedøvelse og den slags pjat. Nu laver jeg lige min intro, og så er vi klar. Er det forstået? Velkommen til Ultrasorte Tandlæge Show! Så stille, det er mega svært det her. Tak. Tik tak, tik tak, tik tak. Kom i gang. Nikolaj, jeg tror så det er en overdrevet dårlig idé. Folk elsker børn. Folk elsker strøm. Hvad kan gå galt? Stærk strøm. Jeg sved. Inde i kassen, der ligger Benny. Og Benny, han er en tibetansk kernemælkssno. Og den, der først kan lære Benny at cykle på en trehjulet cykel, har vundet. Velkommen til Ultras Sorte Slangetimmershow! Nikolaj, den er der altså ikke. Selvfølgelig er den det. En slange bliver ikke bare væk. De er jo skide farlige, altså. Udenfor og venter. Okay. Ingen gang en dum slange kan I finde. Så må vi bare bage igen. Ja, så bærer vi bare igen. Super. Ja, så bærer vi bare igen. Ja, ja. Udlægger min karriere. Det er fint. Det er dejligt. Skønt.